Altså, hvad siger du til mig? Siger du til mig, at det sneer, eller hvad? Det siger bare, at det er meget små snysnu. Det sneer små, det er små snysnu. Det sneer kraftedeme. Det sneer kraftedeme. Det er snestorm lørdag, fredag lørdag, tror jeg. Snestorm fredag lørdag? Ja, der skal være sne. Godmorgen, min familie. Jeg er lige kommet ned på myfabrikken. Jeg skal op og sidde og edit, og så skal jeg mødes med Brodown-drengene. Den anden podcast, jeg laver der. Så skal vi lige snakke om lidt planer for 2016, og hvordan vi lige skal bære os ad med at gøre det hele. Jeg sidder nede på lynfabrikken lige nu, og jeg sidder og snakker med Troels. Troels, hvornår er det, du forlader os hernede? Det gør jeg den 29. januar. Ja. Efter to år og tre måneder på lynfabrikken, så forlader jeg lynfabrikken for at få noget nyt. Han skal på noget nyt. Han skal over på foto- og kunstskolen, der hedder Fata Morgana. Og i, er det i central København? Det er nordvest. Åh. Yes. Yes. Skal du så have hele Elgiganten med over, eller hvad? Faktisk så fandt jeg ud af et gøkker, den store fotobutik. Ja. Den ligger en kilometer fra hvor jeg skal bruge. Nå, jamen så kan du lige så godt få købt det der Sony FS7 der så. Ja, det er det. Så jeg regner med, at jeg bare bliver fast inventar i gøkkerbutikken der. Du skal bare lade det hele stå til os, ikke? Så for eksempel den der. Den der. Så skal jeg bare lige have trænet min arm. Og den der. Nå ja, og den her. Ja, den lader du bare stå. Jeg sidder lige nu og ved at færdiggøre sådan det første edit af det interview, som jeg lavede med Nina Skriver, som har den her non-profit, som jeg skal lave dokumentar for. Og det sidder lige skal gå færdig nu, og det jeg skal lave bagefter det, der skal jeg lige have et møde med Brodown-drengene, og så skal jeg lige have sendt nogle mails ud og have lavet noget mere sådan noget busy ting. Lene her fra Lyn, hun er lige kommet ned med en iPad Pro her. Hold kæft, det er en stor iPad, den er virkelig, virkelig, virkelig lækker. Jesus. Yes. Jeg skal ned og mødes med Brodown-drengene nu, nede i vores frokoststue. Hyggeligt. Hej, drenge. Vi ses. Ja, ses. Bro. Kan I komme godt hjem? Du er fandme... Kan man se stash? Det er meget pubertært. Det er sirligt. Ja. Altså, det du synes, det er det. Det er mange ting. Det er mange ting, Grille. Det er rutineret. Kan I komme godt hjem og spille noget Counterforce? Ja, tak. Det er godt, drengene. Vi ses. Så er jeg færdig på lyneren for i dag. Nu skal jeg lige hjem til lyneren. Der er mad om 10 minutter, fik jeg lige at vide. For 10 minutter siden. Så
har da måske lige en my travlt. Jeg er lige kommet hjem med The Crib, og Nina, hun har lavet mad. Åh? Oh. Yes. Thai curry soup, hva'? Thai. Hold da chicken. Det er så, kameraet er så koldt, at det er dukket. Hvad er det? Rød curry suppe med kylling, nudler, kål, gulerødder, bambuskud. Nice. Nina og jeg, vi er lige på vej ud for at gå en lille tur. En lille aftentur. Yes. En tur. Og jeg pakker godt ind. Ja. Jeg har set mig også. Både halse dis på og alt muligt ting. Halse dis? Jamen halse fisse hedder det jo egentlig. Ja, det er jo virkelig ikke en god tur uden lige at hente en gratis kop kaffe inde i, inde i Føtex. Ja. Turen den går ned til godsbanen, og så vil vi lige ned og gå lidt rundt dernede. Og så hjem igen. Jeg ved ikke, hvem der har skrevet det her, men det her, det er simpelthen fantastisk. Hvorfor der ikke står på videoen? Det er måske lidt på. Ja, det kan godt være. Vi er lige kommet ned på, på godsbanen nu. Og det er jo bare, jeg synes, det er sådan et fedt sted, det her nede. Og det er sådan, det ryger op fra en lille skorsten heroppe. Fanden med sådan helt hobbit-agtigt. Det er ikke så meget, vi kommer til at gå rundt her på godsbanen, kan jeg godt mærke. Det er sådan lidt mørkt, når det er mørkt, og der ikke rigtig er nogen, altså det er ikke sådan, så pulserer det ikke så meget. Jeg kan ikke se så meget. Nej. Hvad siger du? Det er også dejligt bare at gå. True. Og ved du hvad? Kan du huske det der pizzeria, der er henne for noget specielt? Ja, big, hvad hedder det, stor crust med ost. Ja. Ja. Det gør jeg både herom, der fik Anders altid en pizza, altså man får en pizza med ost rundt i kanten. Og det var altså bare favorite. Ja, altså pizza med ost inde i skorpen, det er også. Nina? Kan du godt få røven ind i den der? Det tror jeg ikke. Jeg tror faktisk, jeg brød. Vi lige kommet ind i lejligheden efter vores skotur, og kameraet er tør for strøm, fordi det er så koldt udenfor, og jeg kan se, wow, det dukker sgu da helt vildt. Nina, vi skal til at se Jonathan Spangs show. Der kom et eller andet sammendrag af det inde på TV2 Play, som jeg sagde før. Og i samme omgang her, der vil jeg lige sige tak for alle timelapsene, der er blevet sendt i dag. What? Jeg tror, der er kommet 30 eller sådan noget. Og så vil jeg også lige give jer en lille update her på de her timelapses, som I har sendt. Det I gør, det er, at I tager jeres telefon, iPhone eller Android eller hvad fanden I nu har, så tænder I for den. I åbner jeres telefon, I åbner for kamera-appen, så glider I den helt over på herover, hvor det hedder tidsforløb eller timelapse, hvis I har en enkelt telefon. Så vender I telefonen sådan her. Sørg lige for at skrive jeres navne på de klip, I sender, fordi når jeg downloader dem, så ryger de bare ned, og så hedder de bare den fil, som I fik ud af telefonen, og så kan jeg ikke finde ud af, hvilken navn det var. Så husk at skrive jeres navn på filen, når I uploader den til mig. Fordi så kan jeg meget nemmere kreditere jer ned i beskrivelsen. Yes! Så internet family, vi ses i morgen. Tak for alle timelapsene, og kan I have det awesome. Og husk at uploade en hel masse, det står i toppen af beskrivelsen, hvordan I gør. WeTransfer og send det til min e-mail. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling so hold tight. And honestly I thought that I was passing through. That night that I met you at the party, got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way, I guess it's good times for a change.